Den blå planet, hvor livsformer omdanner CO2 til ilt og skaber naturens egne fabrikker. Fusionsenergi. Ren energi uden spildprodukter. Interaktioner. Naturens egen genistreg. Havet. Planter. Atmosfæren i balance. Systemer. Økonomiske systemer. Smøres, snore, hegnspæle sættes, skorsten udspyr røg i takt med krudt og kugler, der buldrer. Havet, planter, atmosfæren, mennesker balancerer, balancerer, balancerer. Overbalance, den rige nar den fattige, havet, planter, atmosfæren, menneskets sveder, økonomiske økosystemer, livscyklus, livscirkler, det store tandhjul. Tiki-takke, tiki-takke.
I dag er stort set alle rigtig optaget af klima, og ikke mindst menneskeskabte klimaforandringer. Og det er der altså rigtig, rigtig god grund til, i det hovedparten af de klimaforandringer, som vi ser for tiden, er vores egen skyld. Især gennem vores afbrænding af fossile brændsler har vi formodet at øge koncentrationen af drivhusgasser i atmosfæren. Den øgede mængde af drivhusgasser betyder, at mindre varmeenergi kan forlade området omkring jorden, end var tilfældet inden den industrielle revolution. Det betyder, at mere varme lagres tæt ved jordens overflade, og den gennemsnitlige temperatur af jorden stiger. Lige nu har jorden kurs mod at blive cirka 3 grader varmere, end var tilfældet sidst i 1700-tallet. Og her skal man huske, at de der 3 grader, det er altså et gennemsnitstal. Man kan have sine fødder i fryseren og sit hoved i ovnen og have en fin gennemsnitstemperatur. Men man vil have udfordringer med begge ender. Det samme gælder for jorden, hvor arktiske og antarktiske regioner i dag varmes meget mere end for eksempel ved vores breddegrader. 3 grader lyder godt nok ikke meget, men vores art har aldrig oplevet en verden, der er så varm. Vores art, i dens nuværende form, har været her på jorden i cirka 250.000 år. Der var således tilsyneladende ingen biologiske grund til, at moderne civilisationer ikke kunne have udviklet sig længe før de egentlig gjorde. Men i over 200.000 år, var vores forfædre i konstant bevægelse på jagt efter mad eller klimaforhold, som kunne sikre deres overlevelse. Det er kun i de sidste cirka 12.000 år, at alt det, vi forbinder med moderne civilisationer, herunder stenalder, bronzealder, jernalder, altså dyrkning af jordens skriftlige sprog, har udviklet sig. Mange antropologer mener, at det netop var de meget stabile temperaturforhold, der har hersket her på jorden de sidste cirka 12.000 år, der gjorde det muligt for civilisation, som vi kender det, til at udvikle sig. I hele den tid, hvor moderne civilisationer udviklede sig, har jordens gennemsnitlige temperatur varieret med plus minus en halv grad. Plus minus en halv grad. Og nu er jorden på vej mod en 3-graders stigning. Vi ved faktisk ikke, hvordan jorden vil se ud efter så stor en temperaturforandring. Vi ved med sikkerhed, at vores art og vores civilisationer kan trives under de temperaturforhold, der har hersket her på jorden i de sidste cirka 12.000 år. Men vi ved ikke med sikkerhed, om de kan trives under en så stor temperaturstigning. Så ja, der er rigtig god grund for os at bekymre sig om klima og vores påvirkninger deraf. Men vi må ikke blive så optaget af klima, at vi glemmer de andre måder, vi påvirker jorden. Og at de påvirkninger kan blive lige så stor en trussel mod vores samfundsudvikling som vores klimapåvirkning. Alle planeter og andre større genstande i rummet har et klima. For klimaet er blot et udtryk for en planets energibalance. Hvor meget solens energi når frem til planeten, hvordan bevæger der sig rundt, hvor meget lagres det tæt ved planetens overflade, og ikke mindst hvor meget forlader planeten igen. Det, at jorden har et klima, er således ikke noget særligt. Det, der gør jorden unik, i hvert fald i vores solsystem, er, at der her findes liv. Vi ved ikke, hvad livet er, men vi ved godt, hvad det gør. Det bruger den energi, der kommer fra solen, til at omdanne og transportere de ikke-levende grundstoffer, altså elementer, som jorden består af. Og hver gang det har været muligt at få nok energi frigivet til at understøtte livet ud af den omdannelse af grundstofferne, altså du ved det, vi kalder for biokemi, har en gruppe organismer udviklet sig til at gøre det job. Jeg siger, i cirka 3,5 milliarder år har jordens overordnede miljøforhold således været et produkt af interaktionen mellem livet, altså biodiversitet, og
jordens energibalance, altså det vi kalder for klima. Biodiversitet kan have lige så store konsekvenser for vores eksistens som klimaet. Vi vil for eksempel slet ikke være her, hvis ikke fotosyntesen havde udviklet sig. For der vil ikke være ilt i atmosfæren, eller et ozonlag, der kan beskytte os mod solens farlige UV-stråler. Biodiversitet er også meget vigtig for klimaudvikling. Jorden vil være meget varmere uden grønne planter, som kan lagre CO2, og derved reducere koncentrationen af CO2 i atmosfæren. Jordens miljøforhold bestemmes af interaktionen mellem klima og biodiversitet, og det betyder, at biodiversitetskrisen er mindst lige så vigtig som klimakrisen. Og for at være helt ærlig, bekymrer biodiversitetskrisen mig mere end klimakrisen. For når vi får styr på vores drivhusgasudledninger, jeg siger når, fordi vi har faktisk stort set alle de teknologier, vi har behov for. Vi har bare ikke gjort dem lønsomme eller attraktive at bruge endnu. Så når vi får styr på vores drivhusgasudledninger, vil det tage tusindvis af år, men jordens energibalance vil gå tilbage til en, der ikke har en menneskelig påvirkning. Man vil slet ikke kunne se vores tidligere påvirkning af den. Men hver gang en art uddør som følge af vores aktiviteter, er den væk for evigt. Jorden vil således aldrig kunne komme tilbage til en biodiversitet, hvor man ikke vil kunne se vores påvirkning. Og det skræmmer mig. Ej, se. Den har fået et nyt blad. Flot. Nej, det er da fantastisk. Prøv lige at se de mønstre, den har lavet. Okay. Ej, naturen er vild, hva'? Ja, det tænker jeg ikke så meget over. Det her, ikke? Det er vores plante. Jeg kan godt mærke, at du har nogle plantevibes, så... Kan du? Ja, det kan. Du ved godt, at planter, de reagerer på, hvordan du taler til dem. Altså, hvordan du behandler dem. Giver man dem det lys og vand, de har brug for. Sørger man for at skifte deres jord, og sørger for, at de er i det rette miljø, så vokser de sig større og stærkere og smukkere. Ja, bare de ikke lugter. Hvad mener du? At planter sørger for, at du får frisk luft? Man kan faktisk se på planter, om de bliver passet ordentligt. Ja, okay, men rigtige planter passer sig selv. Det er ikke, når de står i vores stue. Rigtige planter hører til i naturen, kan vi ikke godt blive enige om, at det der, det er ikke en rigtig plante. Altså. Stueplanter er levende. Derfor er det her også en rigtig plante. Hallo, har du popcorn? Ja. Jeg vil også have popcorn. Så tag nogen i skuffen. Jeg har læst, ikke, at når man ser jorden ude fra rummet, så er det sådan en lille kugle med sådan et slør op. Lidt ligesom en marmorkugle. Sådan en hvid og blå marmorkugle med sådan et magisk blåt slør. Magisk? Altså, det er atmosfæren. Det er atmosfæren, du mener? Ja. Du ved godt ham der, John Mogensen, ikke? John Mogensen? Ja, hele Danmarks superastronaut. Nå, Andreas Mogensen. Han siger, det er fuldstændig magisk at se jorden udefra. Det er det sikkert. Han siger, at når man ser jorden udefra, ikke, så er der ligesom ikke sådan nogle landegrænser. Alt og alle er forbundet.
bare fordi du ikke kan se landegrænserne, betyder det ikke, at de ikke er der. Og der er ikke nogen lyd derude. Ved du hvad? Der er ingenting, der forstyrrer. Ja, det tror jeg godt, jeg kunne vende mig til. Så kunne det være, at jeg kunne høre mine tanker. Ja. Eller måske dit hjerte banke. Ja, måske. Ej, jeg tror også, det er ret vildt at være deroppe. Det Anders Mogensen også siger, det er, at man får sådan et helt nyt perspektiv på livet på jorden, ikke? Man får sådan en trang til at passe på den her lille kugle, som kun er beskyttet af det her tynde slør. Ved du, hvad han kalder det? Hvad? Overblikseffekten. Overblikseffekt? Er det ikke sejt? Jo. Altså han beskriver, at han mærker sådan en berosende længsel og lykke, samtidig med, at alt tyngde er fjernet fra kroppen. Høj. Og jeg gad godt at prøve det der med at være vægtløs. Ikke bare sådan at svæve. Måske det er lidt ligesom at flyde på vandet, skat. Tænk bare det der med at svæve ud i det uendelige. Men så vil du flyve væk. Du vil bare flyve væk fra det hele, jo. Og blive til rumskrot. Nej. Jeg tror, jeg vil blive til et stjerneskud. Ja, nu er et stjerneskud egentlig bare en sten, som der brænder op i atmosfæren. Der er vand over det hele, vidste du godt det? Og vand, ikke skat, det sidder fast på en kugle. Og vinden, ikke? Vinden sidder også fast på en kugle. Og det må være helt vildt, når man er derude, ikke? Og så ser jorden udefra, så må det være helt vildt at forestille sig, at alle dem, man kender, ikke? De er der. Altså, alle venner, familie, kæledyr, forfædre er på den lille kugle. Ja, hvor fanden skulle det ellers være? Og skat, alt, hvad der er på jorden, ikke? Det er skabt af jorden. Ved du hvad? Beton, biler, batterier, skibe, dine gadgets. Mine gadgets? Ja, din røremaskine. Min røremaskine. Plakaten af David Bowie. Dine sneakers, dine gummistøvler, skat. Alt er skabt af jordens ressourcer. Vi har kun det, der er her på jorden, og når der ikke er mere, så er det bare ikke mere. Ja, jeg har fattet det. Og vidste du godt, at hvis man sætter jordens tid til 1 døgn, skat, ikke? Så har menneskene været på jorden 1 minut og 17 sekunder. Og dinosaurerne, ikke? De har været her 3 kvarter. Så et menneskeliv er altså kun en brøkdel af et sekund. Men alligevel har vi bare fucket op. Ja, er det ikke vildt? Og en dag så er jorden sådan, den har fået nok, ikke? Den er sådan pissesur. Ja, den er så træt af de der parasitter med svuppende gummistøvler og perlegrusbelagte indkørsler og hyldesystemer fra IKEA og skraldskat. Ikke? Bjerg af skraldskat. Hvor den førhen var den her lille magiske marmorkugle med det flotte blå slør, så ligner den nu mere en fodbold, ikke? Hvor farverne sådan er slidt af, og den er helt grumset og flosset i kanterne, ikke? Og en dag skal så puff, så er den væk. Jorden drejer er så fin. Den er både din og min. Vi deler på hele kloden, helt fra toppen og til roden. Men jorden den er lidt beskidt. Det er noget værd og tis. For fanden er det dog noget lort. Og alle siger sport, sport, sport. Men jorden det er dig og mig. Too high. Hold kæft, for er det bare skønt. Og hvis I er bange, gør som os. Spise popcorn og se Netflix. Ja, hvis I er bange, gør som os. Spise popcorn og se Netflix. En gang til. Ja. Spise popcorn og se Netflix. Kom så, skat. Spise popcorn og se Netflix.
I dag ved vi, at klima har varieret meget gennem jordens historie, men det har mennesker ikke altid vidst. Informationen om jordens tidligere forhold gemmes i de kemiske signaler, der lagres i jorden. Men det er kun for relativt nyligt, at videnskab har gjort os i stand til at tolke disse kemiske signaler og derved beskrive jordens tidligere forhold. Det var først i 1980'erne, at forskerne fandt på en måde at læse de signaler, der røber om jordens klimahistorie. Og her spillede en dansk forsker, Willy Dansgaard, en meget vigtig rolle. Ved at se på forhold mellem forskellige iltisotoper i iskerner fra Grønland, lykkedes det Dansgaard og hans forskningsgruppe at beskrive temperaturudvikling over Grønland i de sidste ca. 100.000 år. Senere udviklede forskere både i København og andre steder i verden metoder til at analysere gasindhold i de luftbobler, der findes i iskerner. Luftbobler i isen indeholder luften fra dengang boblen blev dannet. Ved at sammenligne den information iskernerne indeholdt om klimaet med den om luften i boblerne, kunne forskerne se, at hver gang koncentrationen af CO2 og andre drivhusgasser i atmosfæren steg, så steg jordens temperatur også. Og hver gang CO2-koncentrationen i atmosfæren gik ned, så gik temperaturen også ned. I 1999 publicerede et fransk-russisk forskerhold data fra en antarktisk iskern, der viste en klar sammenhæng mellem CO2-koncentrationen i luften og jordens temperatur. Det gik tilbage i 450.000 år. Det vil sige cirka dobbelt så langt, som vores art har været her på jorden. Jeg tror, at det var den rapport, der fik mange videnskabsfolk til at sætte sig op i stolen og indse, at den allerede velkendt menneskeskabt påvirkning af CO2-koncentrationen i atmosfæren kunne være et alvorligt problem. Det var således kun cirka 10 år inden I blev født, at videnskabsfolk begyndte at se med alvorsøjne på menneskeskabt klimaforandringer. Og det var endnu senere, at politikere og det øvrige samfund begyndte at bekymre sig om dem. Livet, altså biodiversitet, efterlader også spor i jorden, der røber om, hvordan naturen har udviklet sig gennem jordens historie. Men dem har vi for ganske nyligt ikke været i stand til at aflæse. Identiteten af alle organismer findes i deres gener, det vil sige i deres DNA. Og alle organismer efterlader deres DNA på alt det, de rører ved i verden. Forskning har lavet fantastisk fremskridt i de senere år i forhold til at kunne finde og læse den DNA, der efterlades i miljøet. Og her er det også en dansk forsker, dengang en nulevende en af slagsen, Eske Willerslev, der har været en vigtig pioner på området. Det er takket være de store fremskridt inden for DNA-forskning, at man nu så ofte læser om opklaring af gamle morsager. At måle på DNA i miljøet giver os meget bedre mulighed for at se, hvilke organismer, der har befundet sig på jorden i forskellige tidsperioder, og hvordan de var fordelt. Tidligere, hvis man skulle for eksempel vide, om en mastodon havde været i et bestemt område, skulle man være så heldig at falde over et stykke forstenet knogle, og det er som at lede efter nålen i høstakken. Men hver mastodon tissede ca. 50 liter om dagen, og med den tis kom rigtig meget DNA. Ved at lede efter mastodon-DNA i jordlagene, kan man meget bedre beskrive deres udbredelse, end ved at håbe på at falde over en forstenet knogle. I vores forskning i dag bruger vi disse nye metoder til at beskrive naturens udvikling igennem tiden, både på landjorden og i havet, samt interaktionen mellem klima og biodiversitet. I første omgang har vi valgt at kigge på Island, fordi det er så isoleret, og fordi interaktionen mellem havet og landet er så åbenløs. Det er jo havet, der styrer klimaet i Island. På landjorden kigger vi på sedimentkerner fra søer.
Det vand, der løber til søerne, bringer nemlig DNA med sig fra alle organismerne, der findes i omegnet. Den DNA lærer sig i bunden. Der kommer hele tiden mere materiale ned til bunden, så den ældste DNA ligger dybest i sedimentet. På samme måde som forskerne i iskernerne kunne matche tid og temperatur, kan vi nu ved hjælp af DNA-analyse i sedimentkerner beskrive udviklingen af naturen over tid. Og for søerne i Island kan vi nu se, hvordan naturen udviklede sig, da isen trak sig tilbage efter den sidste istid. Vi kan også se, hvornår mennesker flyttede dertil. Og vi kan se lige præcis, hvor de mennesker kom fra i Norge, fordi de tog æbletræer med. Og æbletræer har nogle meget markant og forskellige genetik. Vi kan også kortlægge menneskernes påvirkning af naturen, som i øvrigt ikke var så negativ, som man skulle tro. Vi kan se de sygdomme, befolkningen led af, og hvornår luftforurening fra afbrænding af kul startede. Vi kan også se, at en fiskefabrik ved siden af søen i Reykjavik hældte deres fiskeaffald i søen. Kernerne fra havet er for så vidt endnu mere spændende, da de giver os mulighed for at se på de arter, der var til stede i vandsøen over de sidste 500.000 år. Det vil sige over længere tid, end vores art har været her på jorden. Dødt materiale og fækalier, der indeholder DNA, falder til bunds og lærer sig i sedimentet. Også i havet viser det sig, at økosystemet forandrer sig under forskellige klimaforhold, og vi undersøger nu, om biologien i havet er med til at påvirke klimaudvikling. Det lyder måske meget langt ud, men naturen i havet kan faktisk påvirke CO2-koncentrationen i atmosfæren. Når de organismer, der optager CO2 i overfladevand, synker til bunds og tager CO2 med sig, det efterlader et slags hul i CO2 ved overfladen, som CO2 fra luften kan komme ind og udfylde. På den måde kan biologien være med til at trække CO2 ud af luften og faktisk være med til at afkøle jorden. Det overordnede formål med forskningsprojektet er således bedre at forstå, hvordan interaktionen mellem klima og livet, eller biodiversitet, er med til at bestemme det overordnede miljøforhold her på jorden. Mangler ikke sådan lidt farve? Farve? Ja, du ved, sådan lidt mere liv. Hvad snakker du om? Har sgu da masser af liv. Kunne vi ikke få nogle flere planter på hylderne? Er det okay? Ja. Jeg synes bare, at her er lidt tomt. Vi kan godt få nogle flere planter. Ej, jeg tror virkelig, at det vil gøre noget godt for stedet. Og for mig, når jeg var sådan, og var gået sådan og været lidt trist på det sidste. Nå, det vidste jeg ikke. Jeg har bare på en måde altid ønsket mig mere end det her. Nå, okay. Nej, det er jo ikke fordi, at jeg ikke er glad. Det er jeg. Jeg kunne bare godt sådan være gladere. Og det kunne du også. Nej? Ja. Det er som om, du altid sådan har lagt begrænsninger på dig selv, ikke? Har jeg? Ja. Ja. Jeg tænkte bare på, om du ikke måske kunne bruge noget mere plads til dine store tanker. Til mine store tanker? Ja. Altså, er der ikke noget, du sådan drømmer om? Er der ikke noget, du vil have? Jeg vil gerne have. Et frirum, hvor du kan være dig selv. Nej, Jo,
Altså, jeg tror, det vil gøre noget virkelig godt for os med sådan et større sted, du ved, lidt mere plads. Et større sted? Ja. Ja, jeg synes, det er ret fedt her, ikke? Prøv lige at forestille dig det her, ikke? En stor, lækker altan her, ikke? Og så sådan et køkkenalrum og et master bedroom. Det vil ikke være fedt? Og sådan et par 2, 3, 7, 12 ekstra værelser. Ja, okay, men hvad skal vi bruge al den ekstra plads til? Ja. Et gaming room til dig. Et gaming room til mig? Okay. Ja, det ville da selvfølgelig være ret fedt med et godt setup, og skulle man nærmest også have en PlayStation 5, hvis man sådan virkelig skulle udnytte det. Så skal vi have sådan en hjemmelounge, skat. Med sådan en flydesofa, og så sådan en soundbar til film. Ja, okay, det lyder faktisk ret fedt. Så skal vi også have sådan et walk-in closet, ikke? Så vi kan organisere vores ting. Men så skal du også have noget nyt tøj, der passer til den nye lejlighed, og så skal vi også have en lækker bil. En bil? Ja. Okay, jeg har altid tænkt, at hvis jeg skulle have en bil, ikke, så skulle jeg have sådan en elbil. Ja. Sådan en sporty elbil. Ja, en Volkswagen ID Buzz. Ja. Altså kan man også lettere komme rundt. Okay. Nu får jeg lige en idé. Okay, prøv at høre her. Ved du hvad jeg tænker, vi har brug for? Og hvad vi fortjener? Vi skal have et sted sydpå. Ikke et sted, hvor vi kan tage hen og slappe af, når vi er trætte af det danske vejr. Et sted tæt på stranden, hvor der er masser af sol, og hvor vi bare kan nyde det og slappe af dagen lang. Jeg tænker, France. France? Oui. Okay, men vi skal vel også have noget, hvor man kan lave noget aktivt? Ja, selvfølgelig. Vi finder det bare et sted tæt på stranden og i et bjergeområde. Så kan vi tage på sådan nogle roadtrips og hike i det nyeste udstyr. Okay, det lyder jo ret fedt, men kan vi ikke bare lege noget, hvis vi alligevel bare skal på ferie? Skat. Alle de begrænsninger, du lægger på dig selv hele tiden, ikke? Alle de fede steder, de skulle have taget. Hvis vi gerne vil være sådan nogle spontane typer, det vil vi gerne, ikke? Så bliver vi nødt til at have vores eget sted, så vi kan tage afsted lige, når vi vil. Okay, jeg kan godt se, hvad du mener. Hvad vil du have? Jo, jeg vil da have et hus i France, sammen med dig, skatter, ikke? Og så vil jeg også bare lige have et par ekstra biler, jeg tænker et par sportsvogne, så vi kan komme frem og tilbage. Det passer perfekt til os. Huset i France og lejligheden derhjemme. Shit. Hvad vil du have? Hvad? Hvad vil du have? Det ved jeg ikke. Kom nu, skat. Nej, jeg ved det ikke. Kom nu. Jamen, jeg ved det ikke. Undskyld, skat. Jeg glemte det. Du er følsom. Prøv her. Nej, prøv her. Rolig. Vi finder ud af det. Vi spørger ChatGPT. ChatGPT? Ja. Kan man godt det? Ja, den ved alt. Ej, okay, genialt. Hvorfor aldrig tænkt på det? ChatGPT. Hvad er mine behov? Okay, chatten den foreslår en privat pool på tagterrassen og et hjemmespa i vores hus i France. Vil det ikke være nice? Jo. Den foreslår også en hjemmebiograf. Skal det ikke være fedt? Okay, skat. Prøv lige at forestille dig det her, ikke? Vi inviterer venner over til filmaften, og så bagefter, så hænger vi ud i poolen. Så kan vi også holde nogle fester? Ja. Men så skal vi også have sådan et privat fly, ikke? Så gæsterne ikke skal tænke på transport. Og så skal det også være sådan en kæmpe villa ved vandet med badebro og sådan en egen speedboat. Speedboat? Ja. Nej, jeg tænker en jagt, så vi kan tage ud i verden. Ej, jamen, så kunne vi da nærmest også bare gøre noget godt. Jeg mener, vi kunne støtte et havprojekt eller hjælpe lokalsamfundet. Okay, skat. Jeg elsker det. Vi kunne gøre en forskel. Ja. Sådan noget der, ikke? Det kunne helt sikkert åbne nogle døre for os. Okay, skat. Og ikke, vi kan mænge os med de kendte der. Prøv at høre her. Hvis vi gør det her rigtigt, ikke? Ja. Så kan vi deltage i sådan nogle charity events og minkle med skuespillere og musikere og måske endda kokkehuset. Kokkehuset? Ej, okay, nu hvor du siger det, så har jeg altid drømt om at være sådan nogle gallamiddag. Så står vi der i vores vilde outfits og drikker champagne med de store stjerner, samtidig med at vi støtter en god sag.
andre som Kanye West og Elon Musk. Og de synes bare, jeg vil fejl. Ja. Og jeg bliver sådan deres fortrolige, så de begynder sådan at dele deres idéer med mig, skat. Ja, skat, og så begynder de lige pludselig sådan der at lytte til dig. Ja, de begynder at lytte til mig. Ja, de begynder at spørge mig, hey, hvad er dine idéer? Hvad er din drøm? Nej, gør de det, skat? Ja, det gør de, skat. Hvad svarer de så? Jamen, jeg kigger dem i øjnene. Og så siger jeg, at jeg vil redde klimaet. Ja, skat. Ja, skat. Og verden. Ja, og menneskene. Ja, skat. Så mig, Elon og Kanye. Ja. Vi laver en skraldeindsamling, skat. Ja, mand. Hvad mere? Hvad mere? En luksusklimapølseskat. Skat. Hvad mere? Hvad? Hvad mere? Hvad mere? Ja. Yes. Hvad mere? Hvad mere? Hvad mere? Okay. Vi opfinder bæredygtig fotosyntese. Skat. Ja! Mig, Elon og Kanye. Nej, fuck dem, mand. Fuck dem. Sgu da mig, mand. Jeg opfinder en superplante, som indtager hidtil usete mængder CO2 ind. Og det er ikke nogen almindelig plante. Det ligner en blanding mellem en slyngplante og en blæksprutte, og den er 400 meter høj, og den lapper bare i en filmskat. Og den putter ren luft ud, og den overflade er resistent over for bladlus, så den renser dine vinduer, og dens rødder forstærker dine bygninger, skat. Elon græd. Kanye West er i chok. Men jeg dropper ikke der, mand. Så har man fucking ikke noget i det. Så jeg opfinder bæredygtig fusionsenergi, skat. Så nu kan alle mennesker, de bare rejse ud i rummet, og uden at efterlade aftryk, og de begynder at høste de råmaterialer, vi har brug for nærliggende asteroider, og til alt det skrald, vi ikke bruger, skat. Der opfinder jeg en fusionsenergislangebøsse. Så nu kan man bare skyde alt vores komprimerede skrald langt ud i universet. Og jeg opfinder DNA-trimming, så nu bliver mennesker kun sådan der 100 cm højere, derfor efterlader de bare fucking næsten intet aftryk. Og Elon vil gerne være med, så vi begynder at implementere grønkorn i hans DNA, sådan så han selv kan blive til en superplante. Og vi kalder ham Elon Grønkorn, og han vokser, og hans hår bliver langt og tamagtigt, skat. Og hans rødder søger ned i jorden. Altså, hans fingre bliver til rødder ned i jorden, skat. Og hans næse bliver til en blomst, skat. Ej, hvor er det smukt, skat. Og han er bare fucking smuk. Og lige pludselig elsker alle mennesker mig bare ordentligt. Ja, skat. Og jeg modtager sådan en Nobels klimapris, skat. I 1859 rystede Charles Darwin samfundet med sin bog Arternes oprindelse, hvor i han argumenterede, at vi mennesker, ligesom alle andre organismer, er et produkt af evolutionen. Det vil sige, at vi ikke respekterer et højere udviklingstrin end alle andre organismer, men blot en anden gren af livets træ. Vi er ikke udviklet fra aber, men vi deler en fælles forfader med dem. Det var godt nok en svær kamel at sluge. Og ikke nok med det. Darwins idéer trækker også tæppet ud for under datidens økonomiske paradigme. For det var rigtig mange mennesker dengang, der ikke mente, man kunne have økonomiske udvikling eller stabilitet, hvis ikke man havde adgang til slaver. Og ham Darwins teorier gjorde det svært at bruge hudfarver som en undskyldning for at købe og sælge mennesker. Nu, hvor vi alle sammen
har lært om evolution, er vi tilbøjelige til at tro, at vi vil have hoppet på Darwins tog med det samme. Men mon dog, det tog rigtig lang tid. Men nu tror jeg, medmindre man bor i visse delstater i USA, hvor det er forbudt at undervise i evolutionen, at de fleste af os accepterer, at vi tilhører en art, der er opstået på samme måde som alle andre. Jeg tror dog, at vores forståelse af hvem vi er ved at undergå lige så stor en omvæltning i dag, som det var i kølvandet på Charles Darwins bog. Nu er vi ved at forstå, at vi ikke kun er en organisme, men også at vi, ligesom alle andre organismer, tilhører et økosystem, og at vores fortsatte trivsel kræver, at vi respekterer og ikke overbelaster det økosystem. I biologien definerer man et økosystem som værende en gruppe organismer, der er i kontakt med hinanden i et fysisk miljø. Det globale marked gør, at vi er i kontakt med alle andre mennesker og alle andre organismer i hele verden. Så vi kan definere det økosystem, som vi tilhører, som værende hele jorden. Jeg tror, at den fase i udviklingen af vores forståelse af vores forhold til verden omkring os, begyndte dengang vi fik billeder af jorden fra rummet, sendt ned af Apollo-astronauter i 60'erne og 1970'erne. Der kunne vi for første gang se vores hjem som en isoleret kugle i rummet. De billeder viser tydeligt, at jorden ingen navlestreng har. Og når vi har opbrugt jordens ressourcer, så får vi altså ikke flere. Alle organismer, herunder selvfølgelig også mennesker, lever af at bruge jordens ressourcer. Det betyder, at det er jordens ressourcer og ikke penge, der gør os rige. Ingen kan spise penge. Ingen kan tage penge på for at holde sig varm. Og ingen kan bo i penge. Penge er og har altid været en proxy for jordens ressourcer. I lang tid havde man en guldstandard bag penge, bare for at signalere forbindelsen til ressourcerne. Den guldstandard har vi nu afskaffet, men vi kan simpelthen ikke afskaffe det faktum, at vi lever af at bruge jordens ressourcer, og at jordens ressourcer derved er vores enlige og ægte valuta. Så hele jorden udgør vores økosystem, og dets ressourcer udgør vores valuta. Alle de ressourcer, levende organismer har behov for, findes allerede her på jorden på nær energi. Den energi kommer til jorden fra solen, men vi mennesker kan ikke udnytte solens energi direkte til vores ernæring. Vi og mange andre organismer på jorden, det vil sige dyr, har behov for planter til at omdanne solens energi til en form, altså mad, som kan holde os i live. Planterne omdanner solens energi til noget, vi kan bruge via fotosyntese. Problemet er, at planterne på jorden kun laver en begrænset mængde fotosyntese. Og derved er den energi, der er til rådighed for at understøtte livet på jorden, det vil sige både mennesker og alle andre dyr, begrænset. I vores forskning har vi beregnet, hvor meget fotosyntese der fandt sted på jorden hvert år i de 10.000 år inden den industrielle revolution. Det viser sig, at den mængde, der blev produceret, var meget stabil, og det vil man også forvente, fordi temperaturen var meget stabil, det var den samme mængde lys, der kom, osv. Produkterne af fotosyntese udgør mad til alle dyr, og vores beregninger viser, at vi mennesker har nu reduceret den menneskemad, der er til rådighed for mennesker og dyr, ved omkring 1/3 siden den sidste industrielle revolution. For det første mindsker vi den totale mængde fotosyntese på jorden med vores infrastruktur. Der står godt nok ikke meget fotosyntese her, hvor den her bygning står. Men vi reducerer også mængden af fotosyntese med vores landbrug. Tænk på en bygmark. Den er grøn fra, skal vi sige, marts-april til måske hen mod juli. I resten af året er den brun.
Og vi med djævelens vold og magt og masser af kemikalier gør alt, hvad vi kan for at sikre, at andre planter, altså ukrudt, ikke kommer til at vokse på marken. I naturen vil marken have været grønt hele året. Og endelig bruger vi selv produkterne af fotosyntesen. Vi bruger dem til mad selvfølgelig, men vi også bruger dem til at få varme og strøm, og i stigende grad bruger vi dem som erstatning for olie til for eksempel plastik. I bestræbelserne for at begrænse klimaforandringer vil rigtig mange gerne erstatte olie og kul med produkterne af fotosyntese, det vil sige biomasse. Men biomasse er som sagt en begrænset vare, og jo mere vi selv bruger, jo mindre energi er der til rådighed for resten af naturen. Vores brug af biomasse er derfor en drivkraft bag biodiversitetskrisen. Derfor skal vi sikre, at vi begrænser vores forbrug af biomasse, og sørge for, at når vi aner den, så sker det på den mest effektive mulige måde. Og vi skal ikke bruge biomasse, hvor der findes alternativer til at opnå samme formål. Måske vigtigste af alt skal vi nok begynde at tænke på, hvordan vi kan øge mængden af fotosyntese på jorden. Vi mennesker er desværre ikke lige så kloge som planter, og kan endnu ikke lave fotosyntese selv. Men vi er der kloge nok til at hjælpe planter at lave fotosyntese på steder, hvor det ikke sker naturligt. Måske i bioreaktorer, eller ved stort drivhus på havet, for eksempel. nogle mus, der var flyttet ind oppe på et loft. Det var bare et sølle par mus, men loftet var varmt og sikkert. Først var der som sagt 2 mus, men 2 blev snart til 1 dusin, og 1 dusin blev til 2 dusin, som efterhånden blev til snesevis af mus. Fædre og kusiner, onkler og tanter, og alle havde et dejligt liv på loftet. Men pludselig var der en mus, der ikke kom hjem om aftenen. Og næste aften var der 2 mus, der ikke kom hjem. På 3. dagen var der hele 5 mus, der ikke kom hjem. Og det blev efterhånden en ukendt trussel for kolonien. Alle vidste, at faren lurede et sted i det ukendte. Musene nedsatte derfor en såkaldt undersøgelseskommission. En undersøgelseskommission, hvis opgave var at nedsætte diverse udvalg, der skulle lave teams. Teams, som uddelegerer forskellige opgaver til relevante små praktiske grupper.
Grupper, der nu har indsamlet vigtige data og skabt empiri til alle de sektorer, der understøtter og skaber validitet for undersøgelseskommissionens udtalelser. Nogen sagde dit, andre sagde dat, men mistanken var, at der var tale om en alvorlig katastrofe. Det jeg kommer til at sige i aften kommer til at have store konsekvenser for alle mus. Mange museborgere oplever allerede svære situationer, og det er derfor vigtigt, at vi står sammen. Jeg har nu her til morgen fået rapporten for undersøgelsen, og det står nu klart, at der er tale om en katastrofe. Ja, men bare rolig. Vi skal nok finde en løsning på det her, men det er vigtigt, at vi finder en løsning nu her i dag. Jeg, Clemence Camembert, har derfor inviteret muserepræsentanter for vores samfund ind til en paneldebat her i aften. Og derfor må I godt give en varm velkomst til vores allesammens dejlige byens advokat, Roger McMousey. Roger McMousey. Tak. Roger McMousey, byens advokat. Ja, så er vi så heldige at have fået fat i ungdommens stemme, Mogens Mokost fra Ungdomspartiet No Future. Mogens her. Goddag. Dernæst må jeg gerne give en varm velkomst til vores allesammens Rocky for talsperson fra No Pain, No Gain. No pain. No gain. Præcis, man. Hey. Så må jeg godt give en varm velkomst til vores allesammens skarpe Tove Tofu fra Veganermusene. Tove her. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Og sidst, men ikke mindst, vores rigtig dygtige professor, Roland Rygerst. Goddag. Hej, Roland. Hej, goddag. Og Roland, som repræsentant for undersøgelseskommissionen, vil du starte paneldebatten? Ja, tusind tak. Ja, altså først og fremmest er det vigtigt at fastslå, at katten, den er farlig. Den er farlig, det er ganske vist. Men vi kan forvente, at den bliver mere farlig, inden at den bliver rigtig, rigtig farlig. Tove Tofu her. Jeg synes, det er en rigtig spændende betragtning, og det der gør dig, Roland. Jeg tænker bare, hvordan kan vi vide, der er en kat? For er der overhovedet nogen, der har set en kat? Måske er det bare pure opspind og manipulation for at fjerne vores fokus fra den virkelige trussel. Lige præcis mine ord. Hej, goddag. Roger McMousey, byens advokat. Men katten er en reel trussel. Mogens her. Jeg tænker bare, er det ikke for sent? At katte er kommet for at blive, og vi skal alligevel dø, så det nytter ikke noget. Hvor det op i kæft, mand! Prøv at jeg skal fucking ikke dø, mand. Jeg foreslår, at vi nakker katten. Nakker katten! Nakker katten! Nakker katten! Rolig nu, alle sammen. Det er vigtigt, at vi ikke taber hovedet. Ja, Rocky har selvfølgelig ret. Det er vigtigt, at vi gør noget nu. Og der er en kat, det er ganske vist. Min nevø fandt 3 hårboller her til morgen. Vi må altså gøre noget. Finde en løsning. Roger McMousey, byens advokat. Vi skal nok finde en løsning. Tove her, jeg er enig med Roger. Jeg tænker bare, hvis der er en kat, og det går vi så ud fra, der er, kunne vi så ikke lave en demonstration og gøre folk opmærksom på den far, der lurer, at det er alvor? Roger McMousey, byens advokat, altså give en vigtig overvejelse. Hvor du tænkte, at den demonstration skulle finde sted? For det er det, du foreslår, lyder kraftedende skide ulovligt. Wow. Kunne vi nu ikke tale ordentligt til hinanden? Nu har jeg lige fået en ny idé. Jeg tænker, kunne vi ikke bede katten om at blive veganer? Og som tak, så kunne vi mødes foran kattens bakke hver aften og synge 10 sange fra Musene Synger. Jeg tænkte, det kunne være en Jeg gider kraftedeme ikke det sang noget igen, mand. Prøv nu at holde kæft for helvede. Hør lige, hvad jeg siger for fanden. Vi nakker katten. Mogens her, det kan vi sgu da ikke. Det er en skide dårlig idé. Hold kæft for helvede. Vi nakker katten. Nakker katten. Nakker katten. Nakker katten. Nakker. Alle sammen, rolig nu. I forstår tydeligvis ikke den trussel, I har med at gøre. Ja, katte har altid været farlige. Men den her kat, den er hurtigere end hurtig. Voldsomt stærk. Helt
lydløs og større, end hvad katte plejer at være. Hvis vi skal overleve denne dræbermaskine, så bliver vi nødt til at samarbejde og få bugt med den her kat. Ja! Ja! Hør! Vi ved sgu da godt, at katte, de er farlige. Ja, men det er sgu da på tide, der sker noget. Ja, hvor skal pengene komme fra? Ja, der er nogen, der skal betale. Ja, nu må I skulle tage sammen. Ja, nogen, de må gøre noget. Ikke flere døde mus! Ikke flere døde mus! Morgen her. Stille. Lige for at opsummere. Katten er altså alt for hurtig, alt for stærk, og så den til og med lydløs, når den angriber. Vi fortabte! Hold nu lige! Lydløs! Lydløs! Men så kan vi jo ikke høre den. Men hvis vi også er lydløse, så kan den jo heller ikke høre os. Nej, jeg har det! En klokke! Katten skal have en stor larmende klokke om halsen. Ja! Ja! Det er en fantastisk idé. Jeg fucking elsker klokker, mand. Og så helt uden vold. Imagine all the people. Ja, præcis, og så kan vi altid høre, hvor katten er. Lige præcis. Det har vi sgu da fattet, mand. Morgen her. Ikke for at være lyseslukker, men jeg tænker bare på, hvem skal gøre det? Altså hænge klokken om halsen på katten. Ja, jeg kan sgu da ikke gøre det, jeg har allergi. Hold nu din kæft, mand. Jeg føler bare ikke sådan rigtigt, at det er min tur, fordi jeg har bare givet så meget til fællesskabet. Ja, og naturen har desværre udstyret mig med en utrolig lille blære, så jeg vil bare skulle tisse. Men jeg skriver gerne en rapport. Nej, I må simpelthen ikke misforstå mig, venner, fordi jeg vil super gerne bidrage til fællesskabet. Jeg kan bare mærke, at jeg lige sådan en ly og brug for en time-out. Roger McMousey, byens advokat. Jeg kan jo ikke for helvede. Morgen her! Hvad gør vi? Der er ikke nogen, der vil gøre det. Hvad skal vi gøre? Vi fortabte. Hold nu kæft, mand. Hold selv din kæft! Jeg skrider. Rolig nu, alle sammen. Bliv på jeres pladser. Selvfølgelig er det farligt, men det er jo endnu mere farligt, hvis vi ingenting gør. Så gør det selv! Ja, for det var hende, som at der sagde, der var en kat. Ja, det var hende, der sagde det, Ja, hun skal også betale for det. Ja, det er hendes skyld, hun skal gøre det. Ja. Ja, prøv hende. Ja, slå hende. Bind hende til korset, ja. Og så skrald hendes hud af lige så stille. Og så skær hende op i nogle små stykker. Og bind hende fast i nogle raketter. Og så fører vi dem op på stjernehimlen. Så hun eksploderer over hele byen. Og det regner med hendes blod. Laurits. Jeg er færdig scenen. Er vi færdige? Nå, færdig. Hold da kæft. Kaffe, skal Ja. Skal den så være? Vores forfædre, da de skiftede deres nomadiske eksistens ud for en fast adresse, smed formentlig i begyndelsen deres affaldsprodukter lige præcis der, hvor de blev produceret. Og de tog lige det, de syntes, de havde behov for at spise eller brænde for at holde sig varm. Men så opdagede de, at de var nødt til at forvalte deres forhold til det lokale miljø for deres egen skyld, og så samfundet fortsat kunne trives. De var blevet syg af forurenet vand, der var forurenet med deres eget kropslige affald, og de var ved at løbe tør for vildt og træer. Så lavede vores forfædre regler. Man måtte kun besørge visse steder. Man måtte ikke tage flere dyr, end man kunne spise, og hele dyret skal bruges og deles med de andre i øvrigt. Da befolkningstallet steg, var forvaltningen i forhold til det lokale miljø ikke nok. For hvis man vil have ren luft og ren vand i et område, kunne man ikke tillade, at mennesker i de nærliggende områder udledte deres affald i fælles vand- og luftområder. Således blev regional miljøforvaltning født.
I dag viser klima- og biodiversitetskriserne, at menneskehed skal for vores egen skyld også forvalte vores forhold til hele planeten. Det vil sige, at vi skal lære at respektere og agere inden for begrænsningerne af vores eget økosystem. Når man taler om bæredygtighed og en bæredygtig samfundsudvikling, er det i virkeligheden udvikling af den forvaltning til hele planeten, at der er tale om. Bæredygtighed har både en miljømæssig og en social dimension. Den miljømæssige bæredygtighedskomponent kan koges ned til, at menneskenes efterspørgsel for jordens begrænsede ressourcer ikke må overstige udbuddet. Lige nu, hvis alle mennesker på jorden brugte ressourcer, som vi gør i Danmark, vil der være behov for flere end 4 jordkloder for at imødekomme efterspørgslen. Bæredygtighedens sociale komponent handler om, hvordan vi gerne vil fordele jordens begrænsede ressourcer, ikke kun blive blandt de 10 milliarder mennesker, der ventes at være på jorden i 2050, men også alle andre levende organismer. I dag ejer mindre end 1% af verdens befolkning mere end den fattigste 50% af befolkningen. Verdensmålene, repræsenteret med den lille ring med mange farver, og som man siger hos mange mennesker, verdensmålene blev vedtaget af FN-landene i 2015, og de udgør en global vision for, hvordan vi ønsker at dele jordens begrænsede ressourcer. Når man ser på de 17 verdensmål, går det fremad, måske ikke så hurtigt, som vi kan ønske os, men alligevel fremad, og de fleste har med mennesker at gøre. Herunder dem, der handler om børnemortalitet, neonatalmortalitet, at få børn i skolen, at få adgang til sundhedstjenester, at få strøm, at få sanitet. Men der er en negativ trend. Det vil sige, at vi kommer længere væk fra at opnå målene for hver dag, der går, eller det står i stampe, for stort set alle målene, der handler om klima og biodiversitet. Så vil du måske sige, at vi er trods alt mennesker, og derfor er det ikke så underligt, at vi prioriterer menneskernes fremgang frem for at stoppe den negative udvikling for klima og biodiversitet. Vi venter med at takle klima og biodiversiteten, indtil vi har styr på menneskene. Men den tilgang går altså ikke. Biodiversitet og klima repræsenterer jordens begrænsede ressourcer, og jordens ressourcer udgør som sagt vores egentlige valuta. De stigende biodiversitets- og klimakriser viser os, at vi bruger af vores valuta, altså at saldoen på vores bankkonto i økosystemet er for nedadgående. Vi ved godt, at man kan godt feste, selvom saldoen i vores bankkonto er for nedadgående, men vi kan ikke feste evigt. Og det er præcis den situation, som menneskehed har bragt sig selv i. Vi ved derfor, at den store forbrug og smid væk festen har en udløbsdato. Heldigvis ved vi også, hvad der skal til, for at vores samfund fortsat kan trives. Det fortæller naturen os. Livet har eksisteret i ca. 3,5 milliarder år på en jord, hvor de ressourcer, der er nødvendige for at understøtte livet, er begrænset. Hvordan kan det være, at den ikke er løbet tør for ressourcer i al den tid? Det er fordi naturens efterspørgsel for jordens ressourcer holder sig inden for udbuddet. Og det gør den, fordi naturen genbruger alt. Der findes simpelthen ikke affald i naturen. Jo, en enkelt organisme producerer selvfølgelig kropslige affaldsprodukter, men så har andre organismer udviklet sig, som kan nedbryde disse affaldsprodukter til grundstofferne, så endnu en gang kan bruges igen af livet. Velfungerende økosystemer er baseret på en 100% cirkulær ressourceøkonomi, og det er det, vi må stile mod for at opnå et bæredygtigt samfund. Vi har en tendens til at mene, at det er nogen andre, der skal gøre noget med klima- eller biodiversitetskriserne.
Men vi har alle sammen et ansvar for at bringe samfundet på en mere bæredygtig kurs. Teknisk udvikling kan hjælpe os på vej, men teknologien kan ikke lave biodiversitet. Det kan heller ikke lave energi, det er en af termodynamikkens love. Og det kan heller ikke lave fosfor, den fosfor vi har behov for at dyrke vores afgrøder. Og ingen teknologi er bæredygtig i sig selv. Det er hvordan vi anvender teknologien, der afgør om teknologien bidrager til en mere bæredygtig udvikling af samfundet eller ej. Vi skal alle sammen begynde at tænke på vores ressourceforbrug, som vi gør vores pengeforbrug. Ingen af os vil bruge flere penge end højst nødvendigt for at købe en vare eller en tjeneste. Hvorfor bruger vi alle sammen flere ressourcer end nødvendigt er, bare for at opretholde det livsstandard, vi har i dag? Politikere skal ændre vores økonomiske system, så det belønner den adfærd, som vi ved, vi skal have. Det skal koste mere at have en miljøbelastende adfærd. For eksempel at producere affald, flyve eller spise rødt kød. Der sker mange ting i samfundet lige nu. Det giver mig håb på, at vi kan være på vej mod en mere bæredygtig samfund. Over halvdelen af bilerne solgt i Danmark sidste år var elektrisk. Det ser ud til, at Danmark opnår sine klimamål for 2030. Og mange siger, at de spiser mindre kød. Ja, det er små og langsomme skridt, men dog skridt i den rigtige retning. Forskningen viser nemlig, at samfundsudstilling i starten er meget usikre og langsom. Men når en tilstrækkelig stor procentdel af befolkningen er med, så kan omstillingen ikke standses. Og det kommer til at gå hurtigere og hurtigere. Derfor er jeg 100% overbevist om, at en tilfældig 78-årig mand, som siger drill baby drill, kan på ingen måde komme til at stands den grønne energi og omstilling. Derfor tror jeg på omstilling. Vi har alle et kæmpe arbejde foran os for at omstille til et bæredygtigt samfund. Men opgaven er absolut ikke umulig.
Kan de mindste organismer påvirke klimaet? Kan træet, blomsten i haven, planten i stuen? Kan du? Kan jeg? Alting griber ind i livets store cirkel. Når jeg taler med træet og vander blomsten i haven, planten i stuen. Du og jeg er i livets store cirkel. Systemer af cirkler, der cirkler ind og ud af hinanden. Træet og blomsten lever og dør i haven. Planten i stuen gentager sig selv. Og du og jeg lader intet gå til spilde. Jorden cirkulerer. Forbundet er stort og småt. Det er træet og blomsten i haven. Planten i stuen. Og det er både du og jeg. Vi tager og vi giver. Lidt håndsret. Også træet og blomsten i haven, planten i stuen. Du og jeg. Kan de mindste organismer påvirke klimaet? Kan træet og blomsten i haven, planten i stuen? De kan. Tak for det. Og nu står jeg og vi, hvis det skulle være andre spørgsmål til det ikke-videnskabelige, til rådighed for spørgsmål, hvis der er nogen. Men jeg kan helt sige, at det er meget svært at se med alt det lys i øjnene. Så. Men vi har en løber, der kan klare det. Der er et spørgsmål her, Dorte. Nu kom du selv ind på den udvikling, der er sket her inden for de seneste år, altså en positiv udvikling, altså man kan kalde det en klimabevidsthed. Altså, i hvilket tidsrum kan man begynde at se en forandring, eller sådan, hvornår det er faktisk, det du spørger ind til, det er social tipping points, og det er det, vi bliver nødt til at tænke på. Nu har jeg ikke været på jorden helt så lang tid, som jeg har, men jeg har oplevet en masse social tipping points. Det er det med, da jeg var i jeres alder, hvor vi bare kom ind i huset og tændte på en cigaret uden at spørge om noget, fordi det gjorde man bare. Det gør man ikke mere. Det skete nu meget hurtigt. Det tog faktisk lang tid, tror jeg, før den altså begyndte at virkelig begynde at rulle. Men når det ruller, så går det altså sindssygt hurtigt. Tænk, hvad der skete med corona. Så vi har en minister nu omkring klima, der siger, at han skal have 80% af befolkningen bag sig, før han kan gøre noget. Det er noget vås. Altså, al empiri, al forskning siger, at mellem 15 og 30% af en befolkning, når de er kommet dertil, at nogen kommer til at ske, så sker det. Og så det bedste, vi kan gøre for at få det til at rulle, det er netop at gå ud, og folk ændrer sig ikke, fordi jeg står her og viser på en kur, at det bliver. De ændrer sig, fordi deres stamleder siger noget. Og jeg havde troet i lang tid, at det ville være kirker måske, fordi der var mange, der folk føler, altså jeg ved ikke rigtig, hvorfor det ikke er virket, men jeg synes, det er så morsomt, at der er så mange gamle mænd, som synes, Greta Thunberg er det værste, der nogensinde er sket. Hun er en stamleder, bare for en helt anden stamme end deres. Så det er faktisk en af grundene til, at jeg står her i venskabsteater, fordi at her er over 100 mennesker, som muligvis kan tænke på en lidt anden måde og gå ud og sprede budskabet.